Hej, jeg hedder Lars Jessen, og jeg er marketingchef hos Hans Grohe her i Danmark. I dag vil jeg gerne vise jer en helt ny bruser. Hans Grohe har lavet bruser i 110 år, men vi bliver ved med at udvikle nye produkter. Det nyeste, det er en Raindance Select bruser. Og hvorfor hedder den Select? Det gør den, fordi der er en Select-knap på her, som gør, at man kan vælge mellem de 3 forskellige brusestråler. Hvis vi prøver at starte fra vandet her, det er den almindelige brusestråle, det er en blandet stråle, og det her det er en massagestråle. Man kan ganske enkelt med en hånd både holde håndbruseren og skifte mellem de 3 forskellige brusestråler. Det har aldrig været nemmere. Bruseren fås både i krom eller i kromhvid, som den viste her. Der er 5 års garanti på. Der er en air power funktion, som gør, at vandet bliver blandet med luft. Så det føles faktisk som om, der kommer rigtig meget vand ud, men der kommer ikke så meget vand ud, som man tror. Så det sparer også lidt på vandregningen. Der er quick clean på. Silikonedyserne her gør, at man meget nemt kan gnide kalkrester af med fingrene. Med en Raindance Select bruser får du et rigtig godt brus og en rigtig god start på dagen.